trækker mig rundt. Trækker mig rundt. Ja, lige præcis. Trækker mig rundt. Blive. Ja, ja. Enten så trækker du mig rundt, eller så får du armen. Og blive. Ja, det er smukt. Sæt dig op. Slå ham i hovedet. Lås med din, ja. Lås med din anden arm, så du kan slå ham i hovedet. Hvis han slår dig, så har du armbaren. Aldrig fjern det ben fra hovedet. Godt tid. Ny marker. Det er på ryggen. Tobias ind. Go. Kom. Go. Slå. Fortsæt. Fortsæt. Ikke vend i gard, ikke vend i hans gard. Rejs dig op, Joachim. Rejs dig op. Ja, lige præcis. Slå. Ja, det gør ikke noget. Der er ikke noget der. Han har ikke noget der. Ro på. Det er jiu-jitsu, lige præcis. Lige præcis. To minutter igen, kom så. Glem passering. Bare hold ham. Slå. Bare hold ham og slå. Han skal nok blive træt. Og ny. Stefan. Go. Hold ham ned. Slå. Hold ham ned. Ej, kast ham. Bare hold ham. Bare tryk ham ned. Tryk ham ned. Ja. Tryk ham ned. Kom nu. Ja, lige præcis. Du skal komme dybt ind der. Hiv det ben op. Og nu er du til at straffe, Joachim. Straf. Frem med hoften, slå. Spraw. Kom, Lever. Skæb afstand. 30 sekunder.
Ja! Kom nu, kom nu, kom nu! Frem med hånden! Gør dig tung nu! Jeg må ikke rejse op! Rejse op, Sixten! Rejse op! Du er meget tungere end ham, så du rejse op! Kom nu, rejse op! Lige præcis! Træk ham ind imod dig! Træk ham ind imod dig! Slå med din højre hånd! Træk med din venstre! Slå med din højre! Træk med din venstre! Ja, tak! Okay. Kom! Go! Slå! Tak, slå, kom nu! Træk, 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 træk jeres arm! Træk jeres arm, Joachim! Træk jeres arm, træk ham af! Læg dem! Ja, spark ud! Spark ud for halfguard! For halfguard, Joachim! For halfguard! Ja, det er godt! For højre nu! Kom op! Kom op, kom nu! Kom nu op! Kom nu op med den højre nu! Kom nu op med den højre nu! Kom nu op med den højre nu! Kom nu op med den! Yes! Kom nu, bliv med! Yes! Bliv med, kom op! Bliv med! Ja, lige præcis. Træk ham rundt. Bliv ved, bliv ved, bliv ved, bliv ved. Ja, ja. Enten så trækker du ham rundt, eller så får du armen. Og bliv ved. Ja, det er smukt. Sæt dig op. Slå ham i hovedet. Lås med din, ja. Lås med din anden arm, så du kan slå ham i hovedet. Hvis han slår dig, så har du armbaren. Aldrig fjern det ben fra hovedet. Godt tid. Ny marker. Det er på ryggen. Tobias ind. Go! Kom, go, go, go! Slow, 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 slow! Fortsæt, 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 fortsæt! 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 Fortsæt, fortsæt, fortsæt! Ikke vend i gard, ikke vend i hans gard! Rejs dig op, Joachim! Rejs dig op, rejs dig op, rejs dig op! Ja, lige præcis! Slå, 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 slå. Ja, det gør ikke noget. Der er ikke noget der. Han har ikke noget der. Ro på, ro på. Det er jiu-jitsu lige præcis. Lige præcis. To minutter igen, kom så. Glem passering. Bare hold ham, bare hold ham, hold ham, hold ham, hold ham. Slå, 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 slå. Bare hold ham og slå. Han skal nok blive træt. Han skal nok blive træt. Og ny. Stefan. Go! Hold ham ned, hold ham ned! Slå, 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 slå! Hold ham ned, hold ham ned, slå, slå, slå! Hold ham ned! Ej, ikke kast ham, bare hold ham! Bare tryk ham ned! Tryk ham ned, ja! Tryk ham ned! Tryk ham ned og slå! Tryk ham ned og slå! Bare vær tung på ham! Tryk ham ned, skub ham op mod væggen! Skub ham op mod væggen, Stefan! Skub, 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 skub! Skub ham frem, ja, slå! Lige præcis! Lige præcis! Kom nu, Joachim, rejs dig op! Vend dig ind imod ham! Vend dig ind imod ham!